Hej og velkommen til Ribe Handelsskole. We gonna mill it, we gonna mill it. Eleverne er altid koncentreret og aktive med deres gruppearbejde. Vores forstander er altid til at få fat på, som I kan se. Kantinen er altid åben og serverer særdeles lækkert mad. Men så er det jo godt, vi har andre sunde alternativer. Skolebiblioteket er altid åbent. Og man kan altid få hjælp af den tilstedeværende bibliotekar. Og kom og vær en del af Ribe Handelsskole!